All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run with happy hearts and faces. And let us to each other say goodbye. Children, the sunbeams shining say, wake dear little children, and greet us all today. The eyelids close in sweet repose, when comes the close of day. The starlight fades over. Hej og velkommen her hos mig igen. Ullen farmor, Britta. Kald mig hvad I vil, men det er Ullen farmor podcast. Og det er 3 ugers tid siden jeg har været der sidst. Jeg håber I tåler synet, det er varmt. Så jeg har smidt tøjet, så jeg sidder her. Kun iført en let sommertop og et par trusser. Alt andet det har jeg ikke tør holde ud i den her varme. Det kender I sikkert selv. Nu glemte jeg at tage den cola jeg troede med før. Jeg er lige ved at gå op i ligningen. Jeg sidder med min rock. Det kan I ikke se, men I kan se at jeg bevæger mig. Fordi jeg er ved at spinde garn til temaet ved lejerbålet, og der har jeg fået noget merino af strikkefen, og det skal jeg så have spundet. Startet i forgårs, og jeg mangler den her dusk, og så er jeg færdig, når jeg har lavet den. Bortset fra det, så er jeg ferie. Jeg gik på ferie sidste uge. Så nu er jeg i gang med min anden ferieuge. Jeg er sådan set midt i, ved at være midt i min anden ferieuge. Så vi tæller mandag første feriedag, så er det onsdag i dag, så er det jo så galt, så jeg ikke brugt så meget af anden ferieuge. Og så går vi og venter på, at Katrine skal føde. Katrine havde termin i søndags, og Katrine lader ikke til at skal føde sådan lige inden for de første par timer i hvert fald. Det var jeg har hørt, og så skulle der ikke være sket noget endnu. Og hun har jo en deadline, der hedder den 28. for der er jeg på cykeltur, så der skulle hun altså gerne have det overstået inden. Og mine håndarbejdere det sidste stykke tid, de har da også gået på babyting. Fordi så man har 9 måneder, så er der jo lange udsigter, når de 9 måneder starter. Så det kan godt ligesom, det kan godt vende lidt. Den første gang, hvor Katrine var gravid, der gik jeg jo flugtvis gang med at strikke babytæp. Og så gik det jo så uheldigt, så hun aborterede. Det var vores faste graviditetsfamilie, så det var meget uheldigt. Så siden der har jeg lært at være lidt mere tålmodig og først slå i gang, når vi siger, at vi når over de der 3 måneder, som, altså jeg ved godt, at intet er sikkert. Så er der lidt mere sikkert, så er det i hvert fald noget så langt. Og der gik jeg da også i gang med noget, da jeg fik at vide, at det blev en dreng, at det ville blive en dreng, der gik jeg i gang med at strikke blot. Den her trøje, og I har set den. I har set den færdig, den er lavet i håndspunden merino silke, men nu er den blevet vasket, den har fået knapper, og bladene er ligesom blevet lagt i fasong, de blade, der går ned foran. Det er en størrelse 3 måneder, tror jeg, 0-3 måneder. Den er ikke, når jeg holder den op på skærmen, fylder den jo det hele, ikke? Men ellers så er den helt almindelig bagpå. Den ligner nok som en størrelse nyfødt. Og så bladene, de lapper over.
Den har jeg så endelig for nu fået vasket og sat knapper i, så vi er klar. Så har jeg strikket i, det er også merino silke, men det er til gengæld super, super, super tyndt. Og jeg har strikket en lille bitte undertrøje, t-shirt. Den vejer 12 gram. Så der er ikke meget større til den, eller vægt på den. Den er en lille, fin, let sag. Det var meningen, jeg købte garn og rød fandango sammen med en opskrift. Og der hedder den en ret strikket t-shirt. Og jeg strikkede den i ret, og det så forfærdeligt ud. Mildest talt forfærdeligt ud. Så det piller jeg op. Og jeg strikker den glat. Det så som heller ikke alt for godt ud, men det var bedre end ret strikken. Men da jeg vaskede det, så jævnede det så noget. Så det er ikke super jævnt. Men det er jævnt nok. Og det var det altså ikke inden. Så, og det er simpelthen så lækkert at røre ved. Det bliver en dejlig lille t-shirt, som kan bruges her i, også i sommervarmen. Garnet er... Skal vi se, om jeg kan holde det her, så det kan ses. Det er meget, meget svært, fordi der vælter jo lys ind i vinduerne. Der. Merino silk 25 fra Grignasco. Nits. Der er 25 gram i sådan et nøgle her, og jeg har 13 tilbage. Det vil sige, at der må være brugt 12, og så vil jeg sige, at der egentlig er basis for at lave en til. Og det tog som ikke så lang tid alligevel, selvom det er noget fikleri, man ikke bare sidder og strikker løs af. Garnet det løber 1400 meter per 100 gram. Så det er tyndt, og det strikker på pind 2,5. Og det kunne som sagtens strikkes på en pind 2. Den har jeg så lavet siden sidst. Så har jeg... Nu er alting fyldt med avner. Det har der stået i en kurv inde i soveværelset. Under et vindue, der har stået sådan et stykke på klem. Og udenfor, der høster de. Så... Ja... Avner og strå og alting fløjter rundt i luften her. Vi har en... vi havde i går en rapsmark. Nu har vi en stubmark. Jeg troede, at man skovlagde raps, men så fik jeg at vide af Ullas mand, at det gør man ikke mere. Det bliver høstet direkte. Og det gjorde de også. Og da de gik i gang med at høste i går, så væltede det ind over os med glimmerbøsser. Lige pludselig så alting sort af glimmerbøsser, og skidte fløj rundt i luften, så mig hende lukke alle vinduer og døre. Og det er ikke til at holde ud i den her varme. Så begyndte der at regne lidt. Vi fik nogle små byer i går, ganske lidt, men fik dem. Og så kunne vi endelig åbne vinduerne igen, fordi jeg ved faktisk ikke, hvor varmt det er. Men jeg har to termometer, den ene siger 28, og den anden siger 31,5, så det er nok et lille lav der. Jeg har så også hæklet et babytæppe. Katrine havde jo ønsket sig det her babytæppe, som er hæklet, og jeg har sagt, at jeg gider ikke at hækle. Det er lavet i højlandsuld, og kanten, den hvide her, er hæklet i noget håndspunden merino eller BFL, det kan jeg ikke huske lige nu, som jeg havde på lager. Noget gammelt noget, som jeg lavede for lang tid siden, men det var det, der havde tykkelsen og lige skulle til, som bare lå og var naturfarvet og fint. Så sådan her ser det mønster ud. Det er svært, når man holder det op, og man kan se igennem det. Det er ikke ret stort. Det måler, det kan jeg ikke huske mere, men 75. På hver led. En lille bitte smule længere på den ene led end på den anden. Så har jeg babytæppe mere. Det så i sidste gang, at jeg var i gang med, at jeg lige manglede det sidste på. Og det kan jo så, det var det, som de kaldte fædre en fan, som nogen kendte som spansk blonde og noget med anemone mønster. Og det ser sådan her ud. Det hæklede er blokket, fordi det var så lille. Det her er ikke blokket, det er vasket og lagt op på nogle håndklæder.
Og så synes jeg ikke, jeg behøver at blokke mere, fordi man kan snildt se mønstret i det. Stribet, og det er temmelig stort i det. Det er noget længere end det andet. Og nogenlunde det samme på den anden led. Så det bliver sådan en rigtig dejlig puttetæppe. Det her, det er en uld- og bomuldsblanding. Jeg har strikket det i. Fra Sandnes. Og jeg har næsten et, jeg har et nøje tilbage af hver, tror jeg. Jeg købte 3 nøgler af hver, og har jeg et nøje tilbage af hver, det er sådan lige der omkring. Så der var rigeligt garn til det også. Så har jeg ikke strikket mere. Jeg har stadigvæk gang i min, hvad hedder den så, Laneway tunika. Den ligger lige her. Ja, striber. Men den er ikke noget videre siden sidst. Fordi den er varm at sidde med, og fordi jeg havde babystrik. Og ja, der er mange undskyldninger for ikke, at den er kommet videre. Det var en tom pose, og der var ikke noget i den. Jo, jeg har strikket mere forresten, det passer ikke, for jeg har også færdiggjort Allans sokker. Da vi var til uldfestival i Saltum, der startede jeg på et par sokker til Allan. Matcher min bluse lidt kraftigere i farven. Tyrkis. Grundopskrift fra hovedet. Jeg skulle afprøve mine nye carbons pinde, som jeg aldrig havde prøvet at strikke med før. Så jeg købte et sæt strømpinde i 2,5. Og så havde Ulla nogle garn, hun ikke kunne lide farven på. Og så hvorfor stikker der en? Det må være en knude på garnet, og der stikker lige sådan en lille dut ud i den. Og det må være en dut i garnet. Og så tænkte jeg, det overtager jeg. Og det gør jeg så. Og det så stod, at jeg skulle afsted til festival, da jeg skulle have noget nemt med. Og det, jeg havde med, det var noget, der krævede lidt mere end bare at strikke. Så tog jeg det her med, og det så siden blev til et par sokker i størrelse 45. Helt almindelige dobbeltrib i kanten. Hæl med klaphæl og sidekile og så en båndtog, hvor jeg syr de sidste masker sammen, så der er usynligt sammensyning i spidsen, og der gik så næsten små 100 gram til dem her, så nu kan han godt få dem. Jeg tror så ikke han har brug for dem lige her i disse dage. Men færdige, de er det, og de blev lagt til side, fordi I skulle se dem, inden jeg nåede videre. Og jeg vil sige, at jeg er vældig glad for at strikke på de der carbonpinde der. Det er dem fra Knitpix. Jeg ved ikke, om der er andre, der laver dem med Jan Stålspids, og så er det et carbon. Lige i første omgang synes jeg, at det var en vældig stiv nålpind. Og det er det også. Og så vil jeg sige, at man skal passe på, at man ikke stikker dem op under neglen, hvad jeg godt kan have en tendens til at gøre en gang imellem, lige at få stoppet den op under neglen. Det er ikke noget hit. Men bortset fra det, så er jeg rigtig, rigtig glad for dem. Så dem skal jeg nok fortsætte med. Så er spundet. Det var også det, vi var til Saltum. Der farvede jeg jo noget 200 gram. 210 gram, tror jeg, derfor jeg har 210 gram garn, så må der have været 210 gram uld også. I en gryde, 5 forskellige farver, noget Robin's Egg Blue, og noget sort, og noget andet blåt, og noget grønt, og noget brunligt. Det blev til garn. Og det er let overtvundet. Det kan I se ved, at det vulker her. Hvis jeg holder det ned, så vil det dreje lidt om sig selv, og det gør det faktisk kun en halv omgang. Men de her vulker, de kommer af overtvinding. Men det har ikke været i vand endnu, så jeg er sikker på, at det hele retter sig, for det plejer det. Og så ser det sådan her ud i farven. Altså farven her er jo aldrig nøjagtig. Jeg har, lad os lige se. Lige knap 1000 meter i det ene bund. Og den her, den vulker lidt, den er lidt mere krøllet end den anden, det er den næste.
Og der har jeg lige knap 500 meter. Så er 1500 meter, og så har jeg på en spole over på Ladybuggen, den har jeg nemlig spundet det på, der har jeg lige lidt mere, som jeg ikke har nået at få at spørge. Og jeg siger jer, det har taget en krig. Det giver en løbelængde på... stedet mellem 750 og 800. Så lidt, den ene er lidt mere end den anden. Så det er tyndt. Og jeg lover, at det tog en krig at spænde det. Jeg mangler simpelthen en lyntrist til min ladybug. Så det vil jeg da lige simpelthen få anskaffet mig på et eller andet tidspunkt. Men jeg har spundet på det her hele måneden, og jeg har altså virkelig spundet og spundet og spundet og spundet. Men jeg tror også, at resultatet er godt, når først jeg får det vasket. Så ned i tønden med det. Det vil jeg have lavet, og jeg er ikke gået i gang med noget nyt andet end i dag. Jeg havde en poncho til Emma på i tankerne, men den blev ikke rigtig til noget. Eller, jo, det skal det nok blive, men jeg har ikke nået at komme i gang med det. Måske gik jeg i gang med den der lille babytrøje i stedet for sådan noget. Og ja, så har jeg i øvrigt, så er jeg ved at spænde. Nå, det har jeg, det vidste, så vidt jeg var ved at spænde det der lejrebål, det har jeg set. Så i dag, så siger Allan, skal du da aldrig væve mere? Og grunden til, at han siger, det er, at her en af dagene, der tog jeg lige at rydde op herude. Jeg fik lagt spindefibrene hen, hvor mit stof plejer at ligge, og stoffet hen, hvor mine spindefibre plejer at ligge. Så har jeg med spindefibrene lige her foran mig, hvor jeg sidder og spinder, og jeg har fjernsynet lige forud for mig. Så kan jeg sidde og nyde synet af mine spindefibre. Det er altså pænere end mit stof. Så stof er nu røget over fra enden af bordet, der står derovre. Og ja, der er aldrig plads nok herude. Der er simpelthen ikke plads nok herude, så jeg tænkte, hvis nu flytter det der bord, og jeg lige flytter de der kufferter, jeg har sådan tre gamle kufferter med vævegarn i og garnrester og sådan noget. Så kunne jeg lige, altså hvis jeg nu kørte væven på skrå, så væven bag ved mig, den har jeg kørt på skrå i hjørnet, så nu giver det lidt mere gulvplads. I kan se, når jeg plejer at sidde foran væven, så plejer jeg at sidde og kigge lige ind i den. Det gør I ikke, når kigger I ind fra siden, skråt fra siden her. Og Allan lægger ikke mærke til, at den er flyttet. Han lægger bare mærke til væven, og så kommer han til tanke om, at det er da lang tid siden, jeg har vævet noget som helst. Og det er lang tid siden, jeg har vævet noget som helst. Så der var for ikke ret lang tid siden, der gik i gang med at lave en trend til, jeg kan ikke huske, hvad det var. Det har jeg allerede glemt. Og jeg har også planer om at smide noget af mit håndspunde i væven. Og planerne er nok. Og men det er 2 år siden, jeg har vævet noget. Det kan godt være derhen af. Det er det måske knap og nap. Men i hvert fald et år siden. Så jeg tænkte, det skal også være løgn. Så var det så pænt og ordentligt her. Jeg har lige gjort rent, fordi vi har haft prinsessebesøg. Søndag til mandag, begge dage, var alle tre prinsesser her, så der var gang i butikken, og der var meget beskidt herinde. Og det er ikke fordi, de sviner mere end andre børn, men der er ikke rent udenfor på fliserne, og de løber ind og ud hele tiden, og det gør de jo. Så bliver der altså beskidt på gulvet. Og tordenfuglen, de strømmer ind, og de kan godt lide mine hvide hylder, så der ligger de så. Så der var basis for lidt rengøring igen, og det gjorde så. Så tænkte jeg, nej, det skal også være løgn, jeg må hellere. Så jeg hentede lige nogle vævemagasiner, og så gik jeg i gang med at sidde og læse dem, og tænkte, gud, jamen jeg kan jo slet ikke for pokker huske overhovedet, hvordan man gør. Jeg må nok hellere starte med noget nemt, og så tog jeg nogle rester, jeg havde i kortolin, som er en blanding af hør og bomuld. Og de er velegnet til viskestykker, og viskestykker kan jeg lave i en almindelig lærredsvævning, som er det nemmeste, man overhovedet kan. Og så tænkte jeg, så må jeg hellere lige få styr på, hvordan den der væv virker igen. Og jeg måtte have fat i Pauli Andersen,
vævebog, for jeg kunne da ikke huske rækfølgen, og jeg kunne ikke huske noget som helst. Så lavede jeg en træn på mit trænbord, og der kan jeg lige lægge nogle billeder ind. Jeg har taget nogle billeder af processen undervejs, de kan komme sådan lidt ind imellem her et eller andet sted. Og så gik det op for mig, da jeg skulle lægge den i redekam. Jeg har sådan en kam med nogle 1 cm tænder imellem. Der er en tand for hver 1 cm. Der lægger man så i den bredde, man gerne vil have. Der fik jeg jo kun til 40 cm. Jeg tænkte, det var da lige godt pokkers. Jeg havde lavet 352 tråde på mit trænbord. 5 meter trænlængde havde jeg lavet, cirka, og så lidt til, fordi det aldrig lige passer med de der stænger, der stikker ud med snor rundt om. Og så går jeg hen og kigger i min opskrift, så skal jeg bruge 440 tråde, jeg ved ikke. Hukommelsen rakte altså ikke inden fra lænestolen og så herud til trænbordet. Så løb jeg tør for garn, så jeg endte med at have 426 tråde, så jeg delte trænden op i 3. Så måtte jeg jo lave et ekstra stykke træn. Så jeg havde normalt via 2 dele en træn til et viskestykke. Til dem af jer, der ikke ved, hvad en træn er. Træn er de tråde, der går ind igennem væven på langs, og som bliver kørt rundt om en bum bagpå. Og som man så kører frem lidt efter lidt og væver igennem. Så starter man med at lave alle de der lange tråde og sætter dem på. Så nu ender det med, at mine viskestykker bliver 2 cm smallere end de sidste, jeg lavede. Skidt pyt. Hvad værre er, da jeg brugte meget mere garn, end jeg havde. Jeg havde vejet mig til at have nok, men jeg troede også, at det var forkert et andet antal tråde. Så nu har jeg faktisk ikke rigtig noget til islet, men der må jeg kunne bruge et eller andet. Bare det bomuld, eller det behøver ikke at være samme farve og samme. Så nu må vi se, hvordan de kommer til at se ud. Nu er jeg begyndt at sætte det på. Og I kan se, bagved jer der kan I se, at jeg er nået til at sølle, så jeg har bummet. Og startede jeg ikke med at sige, har I set de der poser, der hænger derovre? Der hænger nogle poser herovre på et garderobestativ. Og hvad er så det? Jo, det er 3 indkøbsposer med en flaske hvidvin i hver. For dem har jeg brugt som vægt til, når man bummer. Bummer, det er at rulle trænden op på bagbommen. Normalt så skal man være 2 til, så står der en mand og holder i trænen, mens den anden kører på. Jeg havde ikke en ekstra mand. Så tager jeg mit garderobestativ og lægger trænen igennem væven og op over der, og så hænger jeg noget vægt på. Og der har jeg så også brugt min chintillakroge til at hække fast i trænen med, så binder man en løk og hækker fast. Så kører man lige et stykke, så går man hen og flytter løkken og sænker vægten, og sidst så når du op over stangen, så må du gøre det fast på anden vis. Jeg har fået en træn på, hvordan det fungerer i praksis. Jeg har gjort det en gang før, og det tror jeg faktisk var det tørklæde, jeg vævede sidst. Og jeg vil sige, selvom alle er hjemme, så er det altså nemmere at bruge den der, end at få ham til at stå klar, når jeg gerne vil, han skal stå klar. Og gøre, som jeg siger, han skal gøre. Så jeg har brugt den der. Nu har jeg altså ikke fået ryddet op, fordi jeg har det sådan, at jeg kommer i gang med at væve, eller noget som helst andet. Jeg kan så ikke stoppe igen. Og faktisk har jeg brugt nærmest hele dagen på det, jeg gik i gang i formiddags, og det tog alligevel 1,5-2 timer bare at få skåret trænden. Og det er altså ikke andet at stå og dreje rundt, vikle op, dreje rundt på trænbordet, vikle op. 426 gange har jeg så lige fortalt jer.
Men det skal sættes på, og det skal bindes af, og så skal den bummes, og så skal der sølles. Og sølningen tager lang tid. Når jeg er færdig med at sølle, så skal der rites. Det vil sige, den kamp, man væver i, som hænger i slagbordet. Der skal alle trådene enkeltvis trækkes igennem den der vævekam. Men inden der skal de enkeltvis trækkes igennem. Au, der er noget, jeg har glemt. Nå, så bliver det sådan, jeg glemte at lave ægkantstråde. Så bliver det uden ægkant. Det går nok endda. Enkeltvis skal de hives igennem sølvene, som er de hvide snore, I kan se, der hænger bag ved jer der på skafterne. En søg til hver tråd, så det er 426 gange skal jeg igennem sådan en lille bitte øje med en hæklenål og hive en lille bitte tråd igennem. Og derefter så skal så trækkes gennem kammen en tråd igennem. Og sådan så fremdeles, så det er noget, der tager lang, lang, lang tid. Jeg ved ikke, jeg burde egentlig have taget tid. Jeg er sådan en frygtelig tidtager. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, for jeg ikke bruger det. Det tager hverken kortere eller længere tid. Men jeg tror faktisk, halvdelen af tiden, når man væver, går med forberedelse. Og den anden halvdel, det er vævetid, hvor du bare sidder og kaster igennem og trækker. Og kaster igennem og trækker. Eller tramper ned, kaster igennem, træk, tramp ned. Jeg tror cirka halvdelen af tiden går med alt det andet. Og det er faktisk, jeg betragter det den første halvdel som noget besværligt. Og den sidste halvdel med er den nemme og behagelige del af det, den rare del af det. Men det besværlige skal overstås, inden jeg når til den rare del af det. Så hvis nu kan forvente det om, så jeg kan lide den første del også, den bryder mig egentlig ikke, der er ikke noget vej med den, ikke sådan, men det er bare den, der bremser mig i at komme videre, så ligesom, I kender godt det der, når man når til at skal sy sammen i striktøj, jamen så når man ikke rigtig videre, eller nogen kan ikke lide at lukke af, nogen kan ikke lide, hvad vi nu end ikke kan lide, der går vi i stå, og det er altså skidt at gå i stå, inden du kommer i gang. Men jeg er i gang, og jeg skal lave 4 viskestykker. Eller hvad der nu kan blive ud af det, tror jeg, der kan. Måske kan der blive 5, hvis jeg er heldig. Fordi det er det nemmeste, og fordi jeg lige skal ind i tingene igen. Jeg kan godt mærke, at det kommer lige så snart, jeg er der. Altså lige så snart jeg gør det, så kan jeg godt, og med bogen i hånden, er det nu, jeg skal sætte kammen i, nu, jeg skal sætte skældbrætterne i, så kommer det. Altså det er vel, det kommer af sig selv. Så det er vist egentlig, hvad jeg har til jer. Jeg kan da lige fortælle, at jeg har været omgivet af får i den grad. Ulla og Hans Jørgen var taget til Husum i Nordtyskland på campingferie. Og Ulla ringer og siger, kommer I ikke og kigger til os? Nej, det gør vi ikke, for jeg skal male hus i min ferie. Så det gør vi ikke. Vi sidder jo der på FaceTime som altid. Og vi siger farvel, og så siger han, ej, det kunne da være sjovt, siger han, så skal vi ikke køre? Jo, siger han, så skal det være en overraskelse, de må ikke vide det. Så vi tager simpelthen og smider vores ting og lidt tøj og en luftmadras i bilen, og så kører vi altså mod. Jeg havde lige fået ferie, det var den første weekend der. Jeg havde lige fået ferie, så der var ikke noget problem i, så vi smed tingene i bilen, og så kørte vi og holdt i køb på Fyn. Vejarbejde og et uheld, og for mange campingvogne, og der var meget galt. Men også vi synes alle, at det var jordens dårligste idé. Men vi ankom da lettere forsinket til campingpladsen ved Husum. Jeg nåede et eller andet med Aldem Seehund, et eller andet hed den campingplads, jeg kan ikke huske det lige nu. En dejlig campingplads, hvor der i den grad var orden og styr på tingene. Altså det var virkelig, alle de plusser jeg overhovedet kan give den campingplads, skal den have. Den lå lige bag et dige. Hele vejen fra Husum og ud, jeg vil også spørge Husum, hvor der diger. For der er et tidevand der af den anden verden.
Der er kun badevand 3 timer om dagen, for ellers så forsvinder vandet. Vi var inde i Husum by. Der var en havn, der lå fint med både, og vi gik i lidt i butikker, og der var lidt musik og lidt marker, og vi fik noget at spise, og næste dag kom vi derind, og bådene lå i havnen, og det så fint ud. Næste dag kom vi derind, der lå alle bådene i havnen nede på sandbunden. Der var tidevand, det var ude. Da vi var der i dagen før, var det så åbenbart inde. Det var helt vanvittigt tidevand. Det udløb til, det var et badebroen, og jeg så et badebroen, jeg var ikke nede at bade. Den nåede ikke engang ud til vandet. Når tidevandet kom ind, så gik man i vand til midt på loven, eller livet, eller hvor langt det nu gik op, på badebroen, med vand op over badebroen. Det var simpelthen et fantastisk fænomen, det tidevand der. Nå, men på de der græsarealer før og efter digerne, der gik der får. Får i massevis. Der var en bræen og en mægen og en, det er vel geder, der bræger. Der var en mægen rundt omkring os, også om natten. Dejligt var det. Men det var da lige meget, fordi mændene de troede så ikke, vi skulle sove, Ulla og mig, for vi skulle jo nok ud og stjæle får eller uld, eller hvad, jeg ved ikke, hvad de tænker også om os, om vi plejer at rende og stjæle. Jeg tror det ikke, men det troede de åbenbart. De var sikre på, at vi ikke kunne holde os i ro med alle de der får omkring os. Og vi var der også inde og havde fat i en tot, vi fandt i hegnet og sådan noget, men vi stjæl hverken får eller ul. Jeg kom ikke bortfra, at vi kom derned, og der stod, da vi kom til og parkerede udenfor, skulle ind og melde vores ankomst på pladsen. Ud af døren der kom, fra receptionen, der kommer Ulla og hans hjemme ved at sin store idé. Nej, men er det ikke det der Allan? Ja, og mig. Og så var vi der, og vi havde nogle hyggelige dage, vi var ude at spise og fik nogle lækre mad og noget rødvin. Og aften nummer to, vi blev der to nætter, der var der finalekamp, hvor Tyskland jo som bekendt var med og vandt. Den så vi i selskab med omkring 100 tyskere i et telt på campingpladsen på Storskærm. Det var noget af en oplevelse. Den aften, der var vi så ikke ude at spise, der havde vi så spist lidt ude til frokost i stedet for, men spiste campingfars hjemmelavede kalkunbøger, som i øvrigt smagte fantastisk. Han kunne ærligt forstå at grille en kalkun, uden at blive tør. Og så var det sådan kæmpe boller med kalkun i, bare dårlige gaver over dem, og lidt grøntsager, lidt snaller. De smagte rigtig dejligt, men noget rigtig mad var det som sådan ikke. Så var der salg af øl. Det var ikke så meget for Ulla og mig. Vi kan bedst lide rødvin. Jeg kan faktisk ikke så godt lide øl. Jeg drikker det en gang imellem. Men så fik vi lov at hente vores egen rødvin. Det ville vi ikke være bekendt, når der var salg af øl. Men der var, tror jeg, en af mændene, der spurgte, om det var muligt, og vi kunne det. Og jamen, ingen problem. Vi bare hente vores rødvin. Så vi fik også rødvin der. Så det var en fest i aften. Tyskland vandt, og det var en helt anden. Jeg ser jo aldrig fodbold, men når man sidder der blandt tyskere, og man har et hold, man... Vi overvejede faktisk at holde med Argentina, men det gjorde vi alligevel ikke. Det synes vi måske var lidt aparte, vi holdt med Tyskland. Og gudskelov for det, for ellers var vi blevet slemt skuffet. det var en festlig dag. Så kørte vi hjem igen, Allan og jeg, og så havde vi Emma en dag midt i ugen, hvor hun kom forbi sammen med Katrine og Emma, vi ikke med hjem, for hun havde også ferie, og hun ville på ferie hos farmor. Jamen, så måtte hun jo blive og sove. Og det blev hun så i to nætter, for da Katrine kom for at hente hende, så ville hun stadig ikke med hjem. Og jeg tror, Katrine synes, det er dejligt bare at slappe lidt af, altså højgravid som hun er. Hun er 3 dage over termin, og vi venter, og der sker ikke noget. Og så her i søndag og mandag, der passede jeg Vanessa og Cecilie, fordi deres mor skulle arbejde. Hun skulle på ferie, og vi gerne lige have en arbejdsdag, hvor hun arbejdede længe. Og om det var muligt at kunne sove her. Jamen, det kunne da godt, så vi ringede efter Emma, hun kunne også lige så godt komme. Så vi havde dem søndag og overnatten til mandag, og så hele mandagen, så kørte hjem ved aftenstid. Alle sammen blev hentet. Så jeg har haft rigtig mange børn i min ferie, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg har nogle skønne børnebørn, det er ingen problem at have dem, og... Ja, det er ligefrem ikke engang med hjem, så har de det sikkert også hyggeligt. Og sådan skal det være.
Så nu vil jeg sætte mig hen i et hjørne, og så vil jeg vente på, at... Ej, forresten, jeg sagde, at jeg skulle male hus i min ferie. Det skal jeg ikke, fordi... Hvis ikke der er avner og strå og markfnuller i luften, så er der insekter en masse. Og det er fuldstændig tosset at male det ind i muren. Så der bliver ikke malet. Vi har haft malingen stået i 2 år, har vi skulle male det her hus. Så det ender med, at vi er nødt til at gøre det i vores fritid på almindelige arbejdsdage. Men sådan må det være. Fordi det bliver ikke nu. Og det er også alt for varmt. Jeg kan selv ikke holde ud. Jeg har stort set ikke rigtig været ude. Jo, ude i skyggen, og børnene har været. Vi har sat selvfølgelig deres børnepool op, når de kommer. Og så har vi et hjørne under et rønnetræ. Der sidder jeg på min stol og overvåger, at der ikke er nogen, der kommer til skade, drukner og andet. Men det foregår i skyggen, fordi det er ikke tørt ud. Jeg har nået den alder, jeg kan ikke sidde ved solen mere. Jeg må erkende det. Sådan er det. Vi optager, skat. Ja. Igen. Okay. Så jeg er færdig om 2 sekunder, Anna. Så sådan er det. Men der bliver der lidt tid til strik. Og nu vil jeg slutte, fordi nu begynder jeg at brøvle. Jeg kan ikke finde på mere at sige. Så hej jer fra mig, og håber I nyder sommervarmen. Selvom det er lidt varmt at sidde med uldtøj i hænderne, ikke? Os der prøver. Bomuld skulle være bedre. Ses senere. Hej. All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run. With happy hearts and faces. Then let us to each other say goodbye. Good morning, little children. The sunbeams shining say, wake, dear little children, and greet us all today. The eyelids close in sweet repose when comes the close of day. This starlight fades away. Then let us say